Hej alle sammen. Det er lige nogle par dage siden den der part, de der 3 part 1, part 2 og 3, hvor at vi lavede slim, mig og Melanie. Men det var meningen, der skulle komme en part 4, men den kom jeg desværre til at slette ved et uheld. Det var monsterhjerterne. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde monster. Men der er gået nogle par dage, eller faktisk, der er gået nogle par måneder, på grund af, at jeg ikke har nægtet det, og sådan noget der. Og det er sommerferie nu. Jeg ved godt, jeg lægger den ud i sommerferien. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg må indrømme noget og sige noget. Man kan altså ikke lave det på den måde. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men det kunne man bare ikke. I hvert fald ikke ved mig og Melanie. Nå, men det var det, jeg ville sige. Ja, husk at like og subscribe og abonnere. Vi ses. Hej.